Goddag og velkommen til byens lommer. Vi står i Vanløse, vi står tæt ved højbanen, tæt ved stationen, tæt ved metroen og tæt ved nybygget Kronen. Der er det her integrerede indkøbscenter og ejerboligkompleks. Vanløse har været i en rivende udvikling, og der er flere politiske planer for stedet. Bag ved os her, der skal være to højhuse med restaurant på toppen. Det var meningen, at de her restauranter, eller den ene af dem i hvert fald, skulle kunne dreje rundt, men det er vist droppet på grund af økonomi. Men i hvert fald så har man store politiske planer, og det man kan være bekymret for, det er, at det går ud over det, man kunne kalde det autentiske Vanløse. De små særlige forretninger. I dag skal vi blandt andet besøge to kaffebarer, autentiske gamle kaffebarer, hvor der bliver serveret filterkaffe, og man får smørrebrød, og det ene åbner 6 morgen. Vi skal forbi 3 af de gamle brune værtshuse, og vi skal ind i en pladeforretning. Så hop med ombord og kom lidt med rundt her i Vanløse. Niels Kaffebar her fra 1927. Det er en af de gammeldags, hvor man både kan få smørrebrød og en slags kaffe. Det er filterkaffe, og der er høflig selvbetjening. Den åbner 6 morgen, og den lukker kl. 14. Og herinde der finder vi en masse håndværkere, der sidder og læser dagens Ekstrabladet, dagens BT. De sidder og snakker om overenskomster. Nogle af de gamle sidder og snakker om gamle anekdoter om det hedengangne værtshus på Vesterbro, Tunesia. Har jeg hørt et par mobile anekdoter fra nogle spiller på spilleautomater. Ellers sidder folk bare og spiser og slapper af. Her kommer pensionister, som sagt håndværkere. Ekspedenterne her er på fornavn med stamgæsterne. Og man må ikke ryge derinde, men det må man lige her. Så kan man høfligt gå ud og ryge en cigaret. Jeg er helt sikker på, at i gamle dage måtte man ryge. Og der er også en tobaksreklame derinde. Kaffebaren har sloganet måske den bedste, og jeg er faktisk tæt på at være enig. Der er 2 kaffebarer her i Vanløse af den gamle skole. Old School Kaffebar, det er den gamle kaffebar fra 1948, vi skal se senere, og så altså Pernilles kaffebar her. Og jeg synes, vi lige skal gå ind og kigge lidt. Og her er der høflig selvbetjening. Og en frokostøl, det drikker man her. Hej. Må jeg bede om en classic? Ja, vil du have en glas? Ja, tak, meget gerne. Ja. Den er kold. Yep. Og kort eller spontan? Kort, tak. Yes. Tak skal du have. Margrethe Stripper.
Yes. Åben krig, Margrethe stripper. Og så kan vi jo læse, at Joachims børn er i chok, og de er knuste. Det var et chok. De er udstødt. Det er virkelig forfærdeligt. Degraderet. De har det strippet for titler. De har det godt nok hårdt. Ekstrabladet er jo en af de få aviser, der stadig anmelder rock. Den gode Thomas Treve er ofte på en rockkoncert. Men her på Pernilles Kaffebar hører jeg ofte håndværkere sidde og snakke om overenskomster og diskutere politik. Det synes jeg er befriende og rigtig fedt. Og mange gange mere seriøse snakke end dem, der foregår på, hvad kan man sige, de moderne kaffebar, økologiske kaffebar. Så jeg holder meget af stedet her at komme og spise frokost en gang imellem, når jeg er inde på Hus Forbi. Skål. Hende, der ekspederede mig før, hedder Louise, og hun har lige overtaget det fra sine forældre, der har haft det i 12 år. Og ellers har der jo været en million ejere siden 1927, så ja, det er et gammelt sted med en masse historie, hvor man kan møde en masse fede mennesker. Vi er på Jernbane Allé, hvor Hus Forbi ligger. Hus Forbi er jo som bekendt bladet for socialt udsatte, der kommer 12 gange om året. Og det koster 30 kroner. 15 kroner går til sælgeren, og 15 kroner går til Hus Forbi, der simpelthen er et samlingspunkt for alle de her socialt udsatte sælgere, som vi alle sammen kender fra supermarkederne og torvene og gaderne osv. Jeg skriver selv for Hus Forbi, og jeg kan kun anbefale at købe det. Frem for at give for eksempel 30 kroner alene til sælgeren, så køb avisen for 30 kroner. 15 kroner går så til Hus Forbi, men det gør så også, at sælgerne har en avise, de kan sælge, de har en organisation, og de har et sted her, Hus Forbi, hvor de kan komme ind og snakke og være, og de kan komme ind og få lækker smørbrød, og de kan sidde ude i baggården og ryge en cigaret og snakke sammen. Hus Forbi, når man støtter Hus Forbi, får man ikke bare et pissefedt magasin, hvor man bliver opdateret på alt fra psykiatrien til portrætter af sælgerne, men man støtter altså også og også de socialt udsatte. Så ja, gå ned og snak med din lokale Hus Forbi sælger. Det kan for eksempel være Lotte her på Godthåbsvej, plejer hun nogle gange at stå, så hun har netop fået tag over hovedet. Hun blev smidt ud af sin gamle lejlighed, og nu har hun så fået en ny, og det er jo rigtig, rigtig godt, men altså hun mangler stadig borger, som man kan læse, og stole og så videre, så støtte hende vil være rigtig godt. Og man må jo gerne give mere end de 30 kroner, så man kan jo købe avisen for 30 kroner, så kan man lægge en 10 oveni, så går der 15 kroner til selve Hus Forbi og 25 kroner til sælgeren. Yes, en lille opfordring her til at støtte Hus Forbi. Der er lige gået en flok unger forbi og råbt, vi vil have en is, vi vil have en is. Så det gjorde det her foran den gamle kaffebar fra 1948, hvor Pernilles Kaffebar åbner 6 morgen og lukker kl. 14. Så har den gamle kaffebar åbent som regel til kl. 18 og om torsdagen 18.30, hvor de serverer stegt flæsk. Her er både varm mad, her er morgenbrød, her er smørbrød og,
Og som man kan høre på ungerne, jeg har også is. Og på den måde, så kan man jo, når Pernilles kaffebar lukker, så kan man gå herover og få sig endnu en kop kaffe, eller endnu en øl, eller et varmt måltid. Et meget, meget, meget charmerende sted, og det er faktisk lidt utroligt, at der ligger to af de gamle kaffebar i Vandløse. Det synes jeg er helt unikt, og det er også noget, vi savner i andre bydele, fordi jeg har billigt og har henslængt og meget umiddelbart, og jeg synes, vi skal gå ind for at kigge. Hej, velkommen. Tak. Hvornår overtog du den gamle kaffebar her? Vi åbnede i juni 20, lige da coronaen slap grebet i Danmark. Ja. Det gjorde den så ikke. Nej, det var en hård start. Det var en hård start. Vi synes, det gik positivt og frem, og så blev vi lukket ned i december i år. Ja. Ja. Så det var ikke så sjovt. Så. Fik I brugt tiden fornuftigt, så? Altså, vi gik over til at lave noget takeaway og prøve at på den måde at komme igennem det, ikke? Mm. Og det første år var rigtig hårdt, ja. Det må jeg sige. Så, ja. Så havde jeg regnet med en rigtig god investering, og så? Ja, en investering i hvert fald, ikke? Ja. Altså, ja, så jo. Stedet her er jo fra 1948. Mm. Den er bygget som kaffebar. Mm. Og der var Ismarie inde ved siden af, men hele den her fløj blev bygget i 48, og der blev kaffebaren etableret. Ja. Så lukkede den så i april 20, da hende, der havde overtaget den der, hun kunne ikke mere. Og så havde de jo, efter der havde været to, der havde ikke haft en ret lang tid af gangen, så bad udlejer simpelthen om at få ryddet herinde. Så vi lejede lokalerne som et tomt lokale. Mm. Og måtte sig selv proppe alt i og prøve at bevare det gamle i det med gulvet og finde på noget med loftet og farverne. Måske lidt mere lattefarve end den gamle kaffebar var. Ikke? Mm. Men lamperne har vi jo prøvet at skabe et blandet miljø af café og så kaffebar. Gammeldags kaffebar. Men jeg personligt lægger jo meget vægt på, at det er en kaffebar med K. Og ikke en café. Det er så svært i weekenderne at få folk til at have det der med, hvad er en kaffebar? Der er jo ikke ret mange, der ved, hvad en kaffebar er. De tror, det er et sted, man spiser kage og drikker kaffe om eftermiddagen, ikke? Eller formiddagen. Men kaffebaren, det er jo et sted, hvor håndværkere og chauffører spiste morgenmad og spiste frokost. Og så lukkede den jo kl. 14, som en smørbrødsforretning. Da vi så overtager, så kunne vi godt se, at med de omkostninger, der var, der kunne vi ikke bare åbne fra mandag til fredag fra 6 til 14. Punkt 1, så havde de to forrige, de havde ikke prioriteret morgenkunderne, det vil sige håndværkerne, så de var kørt et andet sted, eller kørt på de store tankstationer, som jo har det hele. Så vi sagde, hvad gør vi så? Så må vi holde åben i weekenden. Og vi må holde åben om eftermiddagen, så vi måske kan få de lokale, dem der ikke har brugt kaffebaren før, få dem til at komme om eftermiddagen og få en kop kaffe og kage, og børnene kunne få noget is, og skabe et eller andet miljø, hvor folk kunne komme. Fordi der sker ikke rigtig noget, den her ende er Vandløs. Det foregår alt sammen i Jernbanerlæ, eller nede ved Ålkistvej, eller nede ved Damosøen. Ikke? Ja. Så der var mange positive tilkendegivelser allerede der, og så har vi ramt noget, der nok er rigtigt, ikke? Og det viser sig også i weekenderne, har vi jo, altså, vi har nogle fantastiske lørdage og med smørbrød ude af huset, Vandløs smørbrød. Og det er jo fordi, at der er mange af de ældre, som har set kaffebaren, de har ikke spekuleret i, at man kan købe smørbrød. Og dem, der ikke har brugt kaffebaren, fordi der altid er lukket i deres terminologi, de skulle også trækkes til, som hvor man kunne trække smørbrødsforretning til. Ikke? Mm. Og det har været rigtig positivt. Så, men vores primære kunder er stadigvæk formiddag og frokost, og så håber vi, kan bygge det op om eftermiddagen. Ikke? Og så havde vi jo i lockdownen, der kørte vi jo take away, ja. Og det vil sige, der startede vi noget mad op om aftenen,
til klokken 19. Men lige så snart storcentrene åbnede, så døde det. Men vi har holdt fast i vores stikflæsk og basilsovs torsdag, både til frokost og til aften. Er der mange bestillinger her i aften? Det er jo torsdag. Her i torsdag aften, der har vi allerede de første 20 bestillinger. Og så kommer der så nogle, når vi lukker op. Altså lukker op for efter kl. 17, så ringer folk. Ikke? Har I stadig noget, og kan vi nå at få og sådan noget? Ikke? Ja. Så jo, det er, vores stikflæsk og persillesovs er trods alt en den holder vi fast ved. Ja. Så har vi vores brunch jo. Så kører vi også brunch. Det gør man jo heller ikke på en kaffebar. Ja. Det gør du på caféer. Og der har vi så brunch, og både til hverdag og weekend. Vi kalder det vores weekendbrunch. Det var starten. Men nu kommer der også i hverdagen, om formiddagen, kommer der også nogen og spørger, om vi har det, så laver vi det selvfølgelig. Ja. Så I rækker ud til mange forskellige, kan man sige. Ja. Altså, vi er godt klar over, at der er nogle håndværkere, som har brugt nogle faste steder, og det er svært, og når man har fået etableret sig et sted. Men vi er jo trods alt kun 4 kaffebarer, frokostkaffe. Bare tilbage, og vi ligger faktisk her i Vandløs og Rødovre, alle 4, ikke? Ja. Så ligger der en ude på Amager, en anden en, og så ligger der en i Nordhavnen, men det er mere kun smørbrødsudsalg også. Det er sådan en niche. Vi prøver at holde fast i det niche i det, ikke? Ja. Men det fede er jo, at man kan få en billig øl, ikke? Og en billig frokost og så videre, ikke? Og det er lidt unikt i København i dag, hvor det er blevet lidt mere konceptuelt og dyrt overalt. Ja, altså det er jo også det, der har vi jo også, vi har jo nogle omkostninger, det specielt nu. Vores smørbrød, vi har en håndmad og en luksusmad, og så kan man jo vælge, hvis man køber en luksusmad, så kan man få, det er 2 håndmader, ikke? Og så hvis du sidder og spiser hjemme, så vil du måske gerne have 2 luksusmader, hvis du skal have dem med i bilen, så er det måske smartere med 4 håndmader, ikke? Altså, så det skal jo være, så alle kan deltage, ikke? Fedt. Tak, Leif. Ved Stairway, et nyt spillested i København. Vi er lige gået op ad trappen her, hvor der plejer at hænge en masse fede klistermærker og stickers på. Men altså, de bliver taget ned efter for godt befindende, og så er det jo så, at os, der går til koncerter her, vi kan jo så sætte en masse nye op, og så kan de få tiden til at gå til at tage dem ned igen og så videre. Men altså, Stairway her er et spillested, de kalder det selv et Storby-spillested, og det er jeg ret enig i. Det er et spillested, som synes jeg kunne ligge i New York, i Chicago, i Berlin, i London, fordi at det huser så mange fede undergrundsnavne. Jeg kommer af til at høre noget fed punk, og høre noget fed rock, og høre noget fed metal. Jeg har netop købt billet til nogen, der hedder Bong Ripper. Der kommer det her et doom stoner metal band, som navnet nok antyder, der handler om at fyre fede og ryge has. Det er kendetegnet ved at være meget langsomt spillet, lidt syret metal. Og de kommer fra Chicago, det her band, og har et nummer, der for eksempel hedder Reefer Sutherland. Stoner metal-scenen har været meget populær i partier og vokset, synes jeg. Udspringer selvfølgelig Black Sabbath fra slut 60'erne, 70'erne med Ozzy Osbourne, og så det andet store band på scenen, det hedder Sleep. Også fra slut 80'erne, og gav også koncert i en grå hal her for et par år siden. Et andet band, der kommer, er The Exploited, et gammelt punkband.
fra slut 70'erne, som man kunne sige er en forløber til det, man kalder trash metal, som Metallica og Slayer har været meget inspireret af. Og den er udsolgt, The Exploited, den kan man ikke høre, men Bong Ripper kan I stadig købe billet til, det synes jeg, I skal gøre. Ellers kig på, hvad der ellers er på programmet her på Stairway, det er et pissefedt spillested. Så står vi på Jydeholmen, som er værtshusgaden i Vanløse. Der ligger i hvert fald tre værtshuse, de ligger i en afstand mellem 200 meter mellem hinanden eller sådan noget. Det første er Jydepotten, det ligger lige ved metroen, og de her stamgæster fra Rødovre, fra Husum, selvfølgelig her fra Vanløse, de kommer ind på metroen, de kommer ind med toget, der også bor de i nærheden. Og så går de herind, det er også herinde, man lige fortsat på bajer, inden man skal op på Stairway og høre noget punk eller noget metal. Så det er et værtshus, der ligger heldigt. Det åbnede i 1971 og er en gammel restaurant. Jeg synes, man skal tage et kig ind hos Kim, som ejeren hedder, og så få sig en tår. Vi mødes lige på midten, siger man. Det her værtshuset her, det bliver kaldt midten, fordi det er det midterste af de tre værtshuse her på Jydeholmen. Og midten lever godt af gymnasiet overfor her. Hovedstadens kristne gymnasium, tror jeg, det hedder. Men der kommer en masse unge her, men der kommer selvfølgelig også en masse stamgæster, som sikkert også kommer over på de to andre. Og så kommer og går man efter, hvor man lige har karantæne, og hvor man er venner med hvem osv. Der skulle være kommet en del politikere her gennem tiden, men altså, de vil ikke fortælle os, hvem det er, der er kommet. Men til gengæld ved vi, at Michael Laudrup har været inde og frekventere stedet her. Men det er en lidt kedelig historie, fordi han var sammen med sine sønner, og han drak vist bare en solavand. Noget vi har fundet ud af i dag, det er, at der er utrolig meget trafik her i Vanløse. Om vi er på sidegader eller hovedgader, så er der altid en bus eller en bil, der kører forbi. Trafikken går desværre ikke så meget ind på de tre brune bodegaer, vi ser her i dag. Det er den nummer tre, vi er på, Damsø. Og Damsø, som der står i bogen Stammesteder, som jeg er medforfatter til, den lider under, at det kristne gymnasium ligger for langt væk til, at de får de unge gæster. De kan simpelthen over i på midten, altså midterværtshuset, mens Damsø her 200 meter væk fra gymnasiet desværre ikke får det unge klientel, og de siger, at hvis de unge ikke begynder at komme, så findes værtshuset nok ikke i fremtiden. Det håber vi så, det gør. Vi kan se, der er en del mennesker trods alt inde på Damsø i dag. Damsø har blandt andet haft en stamgæst, der hed Tarzan Kai. Han var så stærk, at han tog et helt billiardbord og kylede det ud af vinduet. For helvede, der var lukket her hos Ip, men det her er altså en pladeforretning. Det er en sindssygt fed pladeforretning, der er åben onsdag, torsdag, fredag 2-5, og herinde sidder Ip, og han sælger alt fra psych music til heavy metal. Der er mange, mange gode fund at gøre hernede, og jeg synes, han er lidt billigere end de fleste pladeforretninger, og så ligger den jo lidt outsides, kan man sige, og jeg synes, man skal lægge vejen forbi, og vi lover altså Ibe, at vi kommer forbi en anden gang, fordi det er altså en for speciel forretning til at lade den blive glemt i vores program. Så yes.